Er du ved at tage vanter på? Hvad? Tager du vanter på? Hvad er det, der sker med teltet derhenne? Nu skal jeg lave og vise dig en ny øvelse, som du kan se før. Skal du se, hvordan det ligger her nu? Hvor er stiv ryg. Jeg synes, gammelfaren her, han er gået i stå. Den ligger der lidt øvelse. Hvorhenne? Her. Her er en øvelse her. Hvad består den i? Ja, det er jo svar i ryggen.